Hej igen, og velkommen til Mario Kart Elias og Mikkel, part 2. Yes. Hvad skal vi køre nu? Vi kan køre Luigi's Lemmelederbane. Luigi's? Altså den der? Ja. Okay. Altså den første bane. Ja. Okay. Er I klar derinde? Så. Okay, jeg har vundet den første. Så tror jeg vinder igen. Ja, og jeg kommer på anden plads, ikke? Okay, jeg har det. Hvad er den plads? Nej. Her. Det var mig, jeg sprang lige af i luften. Nogle gange siger jeg, at der er den der skjold bagpå. Godt for den. Jeg ligger på den anden. Hvor du er lige ved at ramme mig, Mikkel. Nej, det er okay. Ramme dig til. Okay. Fordi at, Det skal bare lægge på den okay, anden yes. plads. Vi skal bare få kanonen, ikke? Den er slet ikke så godt med. Nu ligger vi på den sidste. Og så Elias. Kom så. Ind i sandet. Og kør. Ja, en femteplads. Udmærket. Det var meget godt. Det var også godt, ikke? Jo, det er okay. Hvem fører? Yes, vi fører med 10. Yes! Ja. Det var part 2. Følg med i næste afsnit.